Klar, når jeg ser. Jeg kan ikke engang se, hvad du laver. Filmer du? Du skal klare bare mens. Okay. Først stiller man parenteserne ud, der står i anden. Baggrundsmusik. Så gang parenteserne sammen. Baggrundsmusik. Og så gang vi A ind i parentesen. Baggrundsmusik. Ja, det er meget godt. Nu er der, de skal stå af hinanden. Det er forkert. Den er lige streget over. Bare stræk den over. Og det er andengradsledet, som viser, at det er en andengradsform. Førstegradsledet, også kaldet dobbeltkonstanten, tror jeg på den side. Nej, det dobbelte produkt, det vi kan. Og så til sidst har vi konstanten. Så er konstanten. Står i filmen.